os nøje undersøge fleksibiliteten af denne Blackbird 30 meter bom. De forskellige arbejdsbredder opnås ved en smart kombination af en foldningsende på hver sin side, både indvendigt og udvendigt på bommen, samt en teleskoparm, der virker i sammenhæng med bommen. Således er vi i stand til at folde ved 21, 24, 27 og 30 meter og tilbyder dig dermed den nødvendige fleksibilitet i forhold til valg af arbejdsbredder. Selvfølgelig spiller jordtilpasning også en vigtig rolle i vores Blackbird 30 meter, ligesom dens to mindre søskende, Blackbird 21 og Blackbird 24 meter, har Blackbird 30 meter ikke kun et penduleringspunkt lige bag gyllevognen, men 2 penduleringspunkter i hver enkelt udlæggerarm. Det betyder, at armene kan pendulere selvstændigt og uafhængigt af hinanden og kan dermed fastholde sin optimale tilpasning til jordoverfladen, uanset om der er bakker eller fordybninger. I forbindelse med jordtilpasningen er der trykudligning. Under spredningen sker der en hydraulisk aflastning for hovedbommen og muliggør dermed en tilpasning af jordtrykket, som kan tilpasses de enkelte forhold. Inden for flydende gylleteknologi er Vogelsang frem for alt kendt for sin høje fordelingsnøjagtighed. Dette opnår vi også med Blackbird 30 meter, der har den innovative og nye Exacot ECM, som er installeret 4 steder på bommen. Fordeleren imponerer med sine kompakte dimensioner, som har et innovativt rotorkoncept, der ikke kræver luftsugning, men er stadig ekstremt kraftfuldt og præcist. Trods en imponerende arbejdsbredde på hele 30 meter, folder Blackbird sig kompakt sammen på siderne af gyllevognen. I transportpositionen fylder armene kun 9 meter i længden, og med en transportbredde på 3 meter muliggør det en problemfri kørsel på vejene. Vogelsang, leading in technology.